lidt kast, mand. Velkommen til endnu et afsnit i den her miniserie 3 fra min første undervandsjagttur til Norge. På 5. dagen har vi fået et ret flot sted. Og vi skal have pikvar, vi skal have helleflynder, vi skal have havkat, havtaske. Har du ikke set første afsnit endnu, så tag lige og hop tilbage og se det, før vi fortsætter her. Vi starter med at dykke i det område, vi lige har sat anker. Vi søger hen over sandbunden og ligger egentlig og kigger efter nogle lidt mere eksotiske arter af fladfisk. Jeg dykker med drejer i dag, og vi beslutter os for at svømme over til en lille ø. Men der er faktisk et stykke derover, lidt længere end vi lige havde regnet med. Men vi skiftede som svømmebøjen undervejs, så går det jo fint. Vi starter ud med at se, om der skulle være lidt lupper nede i kælpen. Der sker ikke super meget, men det er stadigvæk lækkert at ligge nede i det her kælp. Jeg hører Drejas harpun gå af, og det er altså en helt anden art, han har skudt efter. Der kom lige en helt ting makraller, så du ikke det? Nej! Fuck! Helt tæt ind på. Og så lige der fik harpunen op, så var de prøvede jeg bare at skyde. Vi skifter strategi og går benhårdt på makrelfiskeriet. Jeg har faktisk aldrig fanget en makrel før, så jeg håber virkelig på, at jeg får min første i dag. Min strategi er at ligge ind langs kanten og gemme mig. Når jeg så kan se, at makrellen de kommer, så hiver jeg mig ned i kælpen, samtidig med at jeg tager en let udånding. Og det gør jeg simpelthen for at komme ned under bølgerne. Og man skulle tro, det ikke ændrede noget selv på 1 meter vand, men det kan gøre en kæmpe forskel. For det første, ja, så bølgerne, de arbejder ikke imod mig. Jeg har et meget bedre udsyn, og makrellerne, de er ikke lige så bange for mig, når jeg ligger neddykket, frem for at jeg ligger i overfladen. Jeg kan høre, at Drejas harpun er gået af. Har han mon en? Fuck, hvor fedt! Sådan! Fedt, Sådan, Drejer! Ved du hvad? Du har lagt mærke til, at de godt kan stå lidt langt ude, ikke? Jo. Du kan godt være lige så stille ud. Ja, Det okay. stiller de sig ikke af. Så du lige kommer lidt tættere på. Det var det, jeg gjorde. Og så sigter du på én fisk. Jeg bare på en. Ja, fedt. Jeg kan bare overhovedet ikke ramme de her ballademager. Så jeg beslutter mig for at skifte strategi og lægge aspetto på en anelse dybere vand, godt afslappet og godt med luft i lungerne. Det er sjovt, hvordan man kan se deres små hoveder glinse længere ude. Jeg synes faktisk, jeg gjorde et ganske hæderligt forsøg. Men det skulle altså bare ikke være i dag. Til gengæld er jeg rigtig glad for, at Drejer han fik en. Det var også hans første makrel.
Vi svømmer tilbage mod båden og skiftes undervejs med at have svømmebøjen. Det var sindssygt svært. Det er faktisk det, vi har brugt al tiden på. Og Stefan kommer ind med en monsterluppe på bøjen. Er der nogle penge blandt? Jeg får se den her. Satan, Stefan. Har du haft det sjovt? Ja, Det var godt. hvad vil jeg? Har I fået nogle havtasker? Nej, vi har fundet makraller. Vi har faktisk kun fisket efter makraller. Hvordan fangede du dem? Nej, jeg så bare nogle mellemduer, så kunne svømme det også, tror jeg det var. Og så så jeg en masse mørksej på den størrelse her, der så kom i gruppe. Og så dykker jeg ned i kælpen, helt ned i kælpen. Og så ser jeg bare den der hale spidst ud ind i blandt de der små mørksej der. Og så tænker jeg, fuck, den er stor. Så kommer den bare lige så stille forbi, og så lader jeg bare skuddet op. Bum. Det er det store. Jeg har foretaget aktiviteten fange makraller med harpun. Det var bare ikke succes. Men det er lidt ligesom når Thomas han plukker bær. Det er to fine. Hvor mange skud har I taget? Thomas, hvor fanger du egentlig den der fisk i forhold til, hvor vi er på brid? Hvor fanger du den? Jeg var 15 meter derfra, på 10 meters dybde. Den kom bare cruisende. Stille og roligt. Og så er vi andre bare svømmet helt vildt langt væk. For ikke at fange noget. Shit, nogle fine fisk. I fileteringsrummet viser Stefan her, hvordan han bedst fileterer en rundfisk. Det jeg gør, det er, at jeg plejer med at starte med at lægge snit heroppe til. Vender kniven rundt, tager den igennem maven. Tager den ud her, så giver den bare lige, for at være sikker på, at det er hele med. Så starter jeg hernede omkring, og så lægger jeg et snit op langs rygsøjlen. Så åbner den op sådan her. Så tager jeg kniven og stikker en skår her bagud, ned mod gattet. Nu er den her fisk nok lidt stor til det her. Følger op benene ned langs. Og så der er sådan lige så langsomt heroppe af. Ellers bare følge benene. Kommer herud, så tager vi bare den ned langs her. Så har vi et stykke flere her. Næste morgen vågner vi op til en virkelig flot solopgang. Fantastisk at starte dagen sådan her. Anden sidste dag. Så er det nu. Ordentlig børge. Yes. Så kan du bare... Nej. Smid bare sodavand ned i det her. Ja, det er fint nok. Godt kom med den. Tak. Lige meget, mand! Woohoo! Du kan godt glemme det, Thomas!
Thomas og jeg bliver smidt af ved en lille øgruppe. Er der noget? Altså, de der mellemstørrelse luber er der. Okay, det er et godt tegn. Jeg ser hurtigt en stime småsej svømme under mig. Og med tanker om Stefans oplevelser fra dagen før, så tænker jeg med det samme kæmpe lupe. Så jeg gør det samme, præcis som han havde fortalt. Og tænker, hvor er bassen henne? Der er noget derovre. Jeg sigter. Og haps! Jeg har ramt fisken i buen, og det er altså virkelig et dårligt skud. Så jeg trækker den langsomt op, for at den ikke skal rive sig fri. Det er bare den værste følelse, når det sker. Og højst sandsynligt så ender fisken som krabbeføde. Heldigt, der ikke var mere liv i den her, og jeg kunne sikre den uden problemer. Det var dog ikke helt den monsterlupe, jeg havde håbet på. Men stadigvæk ret fedt at se. Jeg er lidt i tvivl om det er fordi lupen går og spiser de her mørksej. Ved du noget om det, så lad mig lige vide det. Smid lige en kommentar nede i kommentarfeltet. Der er en ganske pæn lupe her foran mig, men jeg satser altså på at finde noget større. Okay, vi svømmer videre til en ny ø. Så vi kan fange noget større. En flot lupe har kurs direkte imod mig. Jeg holder blikket rettet ned mod kælpen, så jeg kun lige kan ane lupen i periferien. Det gør jeg for at sikre, at den ikke ændrer kurs, før den er tæt nok på. Sådan, og godt ramt. Fisken her kommer fra min venstre side, men min harpun den peger altså mod højre. Så jeg prøver helt stille og roligt at dreje den hen og se om jeg kan nå den. Kom så. Det gik ikke. Altså det er svært det her, fordi hvis jeg havde gjort bevægelsen hurtigt, så havde den stukket af. Så alternativet det havde måske været, hvis jeg havde gjort det ultra langsomt, og så håbet på, at den forblev nysgerrig undervejs. Fuck, det er fedt her. Okay, jeg synes ikke, jeg har set ret mange store. Nej, du skal lægge espresso. På 3 meter vand. Kommer du noget? Ja, jeg har lige skudt forbi en stor en, og jeg har skudt en stor en. Okay. Du skal bare lægge espresso, så må man blive havbars. Makreller. Makrellerne vil ikke rigtig lege, og lupperne med størrelse, de er her ikke rigtig længere. Må de er gået dybere? Jeg forsøger at dække ned langs siden, ned til 15 meter.
Jeg udvælger den største, og lige da jeg skyder den, så går den direkte ind mod kælpen, hvilket jeg som udgangspunkt altid vil forsøge at undgå. Jeg kan gøre det, at jeg holder fast om harpunen, sådan så linen ligesom går ind imod røret, og på den måde så kan jeg give den noget modspil, når jeg svømmer opad. Men det er en fin balancegang, hvor at man kan sige, at sikkerhed det er naturligvis første prioriteten. På den ene side så er det ikke super sikkert at dykke ned på 15 meter og skulle vikle line fri, når der sidder en levende fisk på. Men på den anden side, jo mere modspil jeg giver den, jo mere trækker det også i mig, når jeg er på vej opad. Og derudover så er der også den faktor i, at hvis fisken den er skudt yderligt, som den her den er, jamen så kan den rive sig fri, hvis jeg giver den for meget modspil. Men altså, det går lige her. Den får lidt modspil på vejen op, og jeg kan stille og roligt trække den op, også selvom den er skudt ud yderligt. Som sagt, det er en fin balancegang, besluttet intuitivt, men intuition, som bliver stærkere for hver gang. Det var en rigtig fin fangst i dag. Ingen kæmper, men heller ikke nogen små iblandt. Stefan dykker rigtig fedt i dag, og det klip, der kommer nu, der kan man virkelig lære meget. Det er ren middelhavsstil, det han er gang i her. Bare på lavt vand. Stefan sniger sig ned langs kælpen og finder et godt gemmested, hvor han kan holde fast i roden af en kælbalje. Danner sig et udsyn, mens han gør sig selv synlig og helt fri af kælpen. Han ser nogle fisk, og de ser ham. Så trækker han sig ned igen, og det her det kan bare virke som en magnet for nogle fiskearter. Det handler om at trigge deres nysgerrighed, og det gør man virkelig i det her. Gemmelejen, som I kunne kalde teknikken her, det er noget, vi eksperimenterer med, når vi fanger dentex i Middelhavet. Altså når vi foretager aktiviteten at fange dentex i Middelhavet. Jeg vil ikke afsløre, om vi fanger en eller ej, men der kommer altså snart en ny video, hvor vi er i Grækenland på en sejlbåd, og vi møder de her dentex, og måske fanger vi en. Jeg håber, du ser videoen, når den kommer. Men tilbage til Norge. Vi slutter af med at samle nogle kammuslinger igen. Og naturligvis også at rense vores nye råvarer. Frederik, Lind og Drejer, de laver den vildeste menu i køkkenet. Jeg ved ikke helt, om vi skulle have en 7-retters åbenbart, og det smagte bare fantastisk. Hvad så er jeg? Hvad har I lavet? Ja. Mad. Bare mad? Det er bare... Det er bare mad. Der er kun det her, så vi skal lige sørge for at dele om det. Det er forretterne. Når det er forretterne? Shit. Det ser spændende ud. Jeg kan så skidt lige tænke til. Ja, der er masser. I næste og dermed sidste afsnit i serien tager dig med på den aller sidste dag på turen. Det var dagen, hvor det hele gik op i en højere enhed. Jeg dykker med Stefan, og vi har en fuldstændig magisk dag i vandet. Det er en ny art, det er nye rekorder, det er fede teknikker, og generelt bare helt vildt godt fiskeri altså. Så jeg håber vi ses, og så stoler jeg på, at du lige giver videoen her et like, og tjekker om du følger kanalen, inden du smutter. Hej så længe. Ja!